Og action. God dag igen og velkommen til Mongo TV. Det er lørdag, stadig lørdag. Klokken er 5:10, og jeg har rodet med GTA 5 online video hele dagen. Jeg har gjort alle sammen private, lige indtil jeg har set mig igennem, simpelthen for at undgå at få flere advarsler. Jeg har lige spist en pastasalat, jeg havde med fra min pizzamand i går. Så det er derfor, der er lys her, men nu vil jeg slukke her. Og lige smide mit håndklæde ud. Yes, jeg har en masse rod nu med de her GTA online filer. Men nu har jeg spillet hver dag, og jeg spillede også fredag og torsdag. Jeg har ikke spillet dag lørdag. Jeg har været online få gange kort. Men jeg har simpelthen glemt, der er den der daily limit på, hvor mange stjålne biler man kan sælge. Og jeg har simpelthen ikke kunne sælge noget. Men nu har jeg haft det, der står her 11 timer. Så må det ikke, jeg kan sælge nu. Min garage er fuld af biler, så jeg kan godt lave lidt nu klokken. Jeg tænker, jeg går simpelthen online nu. Lige, jeg ved ikke, hvor lang tid jeg er faktisk træt, der er. Jeg har lige kigget på lidt guide. En 2 timers tid på det der MC Business. Og det der Carimport, det er, jeg er bare sådan lidt træt. Jeg overgår ikke at sætte mig super grund til den, men jeg har kigget lidt på det der MC Business, og kokain skulle være det bedste. Og hvordan... Og hvordan natklubben er, det der nightlife. Yes, jeg tror så ikke måske lige, at den natklub er så lige det første. Så jeg tror simpelthen, jeg skal, jeg har jo den MC-klub, den har jeg. Jeg tror simpelthen, jeg skal købe sådan et kokain-laboratorium til 1 million kroner. Jeg har 600.000 nu, så der er lang vej endnu. Yes, man kan ikke rigtig spille det der MC-business alene sikkert, men man kan godt solo, man kan bare sælge en plade kokain ad gangen måske. Yes, men det er i hvert fald måske, det giver mig mere end de der 8-9.000 i timen, som jeg tjener nu på at stjæle biler. Så men der er også nogle problemer med, at man kan blive rated og alt muligt mærkeligt. Det er der ikke noget at gøre noget ved, hvis jeg bliver rated alene en gang imellem. Jeg kan jo ikke forsvare mig mod 10 politibetjente. Alene meget gammel mand her. Så det er selvfølgelig GTA, er som alle mulige andre spil. Meget sjovere, når man spiller med andre. Yes. Jeg tror faktisk, den er lige sådan skærmen, så meget den nu kan. Lille hak op. Sådan der. Yes, jeg har lige spist pastasalat. Og inden jeg sådan falder helt i søvn og noget, jeg uploader stadigvæk. Ja, det er alt det råd, jeg har snakket om, at jeg har gjort alle mine 180 GTA 5 videoer, som jeg har gjort private, lige indtil jeg har set mig igennem. Jeg vil lige se, om der er mere nøgne bryster fra lapdames, hvor man kan se brysterne og brystvorten. Det er det, der er problemet. Hvis man er inde for en lapdance, og eller ringet efter en stripper hjem til sin lejlighed og få det, har jeg gjort. Jeg kan bare ikke huske, hvad for en video der er. Yes, det er der ikke noget at gøre noget ved. Så jeg har også fået set min egen video. Jeg er ved at se for dele 130 op efter. Simpelthen for at prøve. Jeg er stadig 10 del bagud. Og jeg er ved at se helt for dele 1 op. Jeg kun dele 9. Yes, det er en lang forklaring. Det har jeg lavet dansk video om. Hvordan det kaos er. Så jeg er sådan lidt træt af nu, da jeg nu er sådan lidt online. Der er godt nok meget lys her, nu vil jeg lige slukke lampen her ved mit sengebord. Hi there, this is Bryony from Allen's Room Productions. I was... Yes. Men jeg kom simpelthen til at tænke på... der skulle være nogle kældre til det der CEO-kontor. Men jeg kan udbytte med, jeg har prøvet at kigge på det der kort, men det er jo klart, man skal jo nok være signet ind. Yes, nu står det her sofa-bord, så helt mærkeligt. Yes. Jeg har
faktisk også varmt nu. Jeg har også spist, og jeg har følt mig syg og alt muligt mærkeligt der. Men nu er jeg også gerne lige lidt online. Nej, jeg kiggede på det her, og der er altså ikke noget med CEO-kontor. Der er netklub og bikerklub, man kan købe. Så jeg kom til at tænke på, at måske man skulle være online, man skal være signet ind som CEO, før man kan se det. Det vil jeg lige prøve. Jeg har købt lidt ammunition, og jeg har købt et extended clips, et extended magasin til min rifle. Jeg må lige tage den og lægge den på igen. Men jeg har ikke kunnet sælge biler rigtig lang tid, fordi fordi der er en daglig daily limit, der er en daglig grænse for mange biler du kan sælge. Det har jeg simpelthen glemt. Nå, det var jo åbent. Yes. Jeg har sådan lige knapper nappen, 900.000. Jeg er lidt træt. Jeg tager altså en taxa. Jeg vil bare gerne lidt online, så jeg også får... Jeg kan jo godt lide at være online her. Jeg får det, bruger det som afslapning også. We've set a car. Should be with you soon. Nej, jeg tænkte, at man skulle kunne købe nogle basement til de der CEO-kontor, hvor man kan have biler. Man skulle kunne købe to basement, så, men jeg ikke kunne finde det. Hey, nu stopper du, Lester. Where do you want to go? All right, I'll get you there. Oh, spacebar. Yes, man kan jo spille GTA 5 online på den måde, man nu har lyst til. Jeg synes, det er hyggeligt bare at være online, så jeg behøver ikke at lave noget. Yes, nu er jeg i hvert fald blevet skudt. Yes, det fik jeg ikke meget ud af, så må jeg ringe efter en taxa igen. Og så har jeg sikkert ikke nogen penge på mig der. Nej, jeg mister jo også nogle penge på det, det gør jeg. Eller må jeg lige hurtigt skifte server. Han kommer igen, så må jeg skifte server der. Det bliver bare ved og ved og ved. Så. Men det er altså GTA online, man er sådan lidt optimistisk og tror, man bare kan køre rundt en taxa. What's your destination? Okay, let's go. If you're willing to pay, I'm willing to speed. Det er jo det, alle skyder hinanden, så...
Nej, jeg tænkte på, hvis jeg signer mig ind på som CEO. Og gik ind på det der Mazebump for closure, altså man kunne finde noget med CEO-kontor. Jeg kan ikke trykke og se, hvem der er online. Men det var faktisk meget spændende at lige se i dag. Med det der car import export og for noget, og MC Business og Netclub. Så det er blevet et rigtig stort spil, data, men jeg kan ikke både spille det hele. Man kan ikke både have sådan Netclub alene med lager og, og MC Club med alt muligt. Alt muligt weed, kokain med. Lidt smidt af, det kan man ikke alene. Og CEO også. Hey man. Hello. Yes, jeg spiller sådan lige sådan mit eget solospil nu også, fordi jeg har ikke en masse online venner der. Jeg er også træt nu og alt muligt. Jeg synes bare det er været sjovt at være online, så det har jeg vel også lov til. Det er klart, jeg skal ikke fortsætte med det der stjæle biler hele tiden. Det er ikke særlig meget. Jeg siger hej til mig. Så vil jeg sige. Here we are, friend. Yes. Yes, jeg må lige skrive. Jeg vidste ikke, der var det der bil. Yes, jeg forstår godt, han ville hjælpe mig sidst med, han har sådan en bil eksport, hvor man kan få en bil og levere og tjene 20-30.000. Ved at man lige skal skifte nogle ting ud på det. Bare så elektrisk. Jeg må lige skifte til mine læsebriller her. Og så må jeg tænde lys på computer her. Jo.
Det er ikke sikkert, jeg kan finde ud af det der. Det er det ikke. Okay, har jeg fået nogle evites? Yes, der er kommet. Yes, jeg kan ikke se nogen af vejret. Don't ask how I got this number. We met a while ago. Så eller lige de der tre. Godt, bare ansøg, jeg skal nok add folk. Men jeg er altså en gag så hurtig, jeg er en gammel mand. Og jeg ved ikke altid, hvad det går ud på. Yes, jeg har forstået, at man skal remove the tracker. Okay, remove tracker. Change the plates. Okay. Det er så det hele. Okay, jeg skal vælge en ud under hver. Det er så mange. Det kan ikke passe, at jeg skal vælge alt det der. Det har jeg valgt nu. Yes. Performance at... I hate to think what your markup on that is.
gryde. Kan jeg sgu da ikke nå det der. Det kan jeg ikke nå, og der er jo 100 ting, jeg skal klikke på. Jeg er ikke sikker på, at det var rigtigt. Okay, there's a lot riding on this deal. Let's get it done. Bring the cars to the buyer, look out for competitors. Here we go. Jeg kan da heldigvis finde ud af at køre lidt. Men chefen kører med der foran her. Jeg har ikke smadret bilen for meget der. Det var godt nok en kringlet vej. Gå nu væk. Jeg tror, han leverer flere biler ad gangen. Han leverer tre biler ad gangen.